Ja, det gør vi, fordi der sker så mange herlige ting her på pladsen. En af de ting, som vi i øvrigt har med hele vejen rundt i TV2 på tur, det er golf og dig, Mads Vibe Hastrup. Hvor mange kender dig som en af Danmarks, en af verdens allerbedste golfspillere, som tidligere har vundet Europaturen. Nu står du og spiller golf med børn. Ja. Hvorfor i alverden det? Jamen, det er jo fordi, det giver mig en utrolig stor glæde indeni at introducere en sport, som har betydet alt for mig i mit liv. Det har været min personlige udviklingsvej, kan man sige, og det er bare fedt at få lov til at introducere sporten til en masse børn. Og hvordan tager de imod det? Helt vildt godt. Altså, det her setup, vi har her, det er jo sådan en begyndersæt, kan man sige, hvor børnene får en succesoplevelse til at starte med. Og golf kan være en ret udfordrende sport, men altså på den her måde, der kommer de hurtigt i gang og får en succesoplevelse. På den måde fanger de interessen hurtigt. Ja, fordi jeg tænker på, golf for mig, der er det jo en sport, som er måske svær at starte med som barn. Altså, kan det ikke være for svært for dem, det her? Jo, faktisk. Altså, jeg startede jo selv som helt ung, om 6-7 års alderen, og der var det simpelthen for svært at spille rigtig golf. Det var først, da jeg var 11, at jeg fandt interessen. Jeg kan spille blandt andet også håndbold, og på den måde udviklede jeg min kropskoordination, men da jeg så blev ældre, så fangede interessen. Men det her er jo en perfekt måde at starte på, fordi det er lidt større køller, og det er tennisbolde, så folk ikke kommer til skade. Hvad er det, der gør, at golf er godt for børn? Jamen, det er rigtig godt, fordi det fanger deres koncentration, og det handler om, at de skal være i ro og i balance, for simpelthen at kunne ramme den lille bold. Så der er rigtig meget kropskoordination, og så er der noget tålmodighed, der skal til også, så der er rigtig mange følelser, der også kommer i spil for børnene. Men hvad er det så her, mand? Altså, der er 3 ringe her, 3 baner, ligesom, det er det, man kan prøve her. Ja, det er simpelthen for, at man har hver sin plads, hvor man kan stå og kan slå, og så gælder det om at ramme de forskellige mål. Så vi skal lige have ham her. Du skal lige passe på dig, den grå. Jeg går lidt tilbage, fordi også jeg er derovre. Der er lidt run på nu her. Men det simpelthen handler om at ramme de små targets, kan man sige, eller de små mål. Der er en skydeskive derovre, og så er der nogle små flag, man kan ramme. Så der er lidt til forskellige størrelser, så de mindste børn kan have et mål, de kan ramme. Og så er der noget til de største børn, og også til de voksne faktisk. Er det sådan, jeg også skal lige prøve så måske? Ja, selvfølgelig da. Ja. Helt klart. Ja. Man kan sige, det fede ved den sport her, det er jo netop, det er en familiesport. Så vi nok bare have børn, hvis I kan gå ud til siden nu her, så kan Michael få lov til at prøve at slå lidt. Kan du gå lidt tilbage? Ja, hvis du går lidt tilbage, så får Michael en golfkølle her. Du skal nok få lov lige om lidt igen, ikke? Så nu skal jeg lige vise dig, hvordan man gør. Så. Okay? Den er endda tid op til dig nu, kan jeg se. Ja. Og så skal jeg bare ramme ind i midten. Ja, du kan selv vælge dit mål. Altså, du kan tage en stor skydeskive, eller også kan du tage den lidt mindre. Jeg tager den i midten. Det skal være udfordrende, det her. Ja, men selvfølgelig da. Viser du mig så, hvordan man gør, når jeg nu ikke kan? Jeg skal i hvert fald prøve, vil jeg sige. Så gør man lige her. Ja, det blæser ret til højde for vinden. Den kommer fra højre. Ej! Ja, det er godt slag. Så må du lige vise mig det, hvad man gør, ikke? Det var godt slag, det Tak. Har du prøvet det før? Meget lidt, vil jeg sige. Så, okay. Og nu bliver jeg jo helt nervøs. Ja, det er det. Der er kamera på nu, Mads. Ja, nu kommer følelsen af frygt op i mig. Ja. Nå, lad os prøve. Ja, jeg var mindst lige så god som Mads. Tak for kigget, Mads. Husk, kom og prøv det her hele vejen rundt i TV2 på tur. Ja, desværre gik det ikke så godt for os. Og en af dem, der var med på holdet, det var jo dig, Mads. Jeg vil sige, er du kommet derover vores nederlag i går? Ja, det tog lidt tid, vil jeg sige, men altså, jo, jeg har slikket min sår. Nu vil det jo passende at spørge dig, og det forstår seerne formentlig lige om lidt, hvilke følelser, der gik igennem din krop, da vi havde tabt. Ja, altså først og fremmest, jeg så det der vandcykel, vi skulle ud på, der blev jeg jo grebet af frygt, kan man sige, ikke? Fordi jeg er god nok til at træde de pedaler der, og hvordan er min form, det vidste jeg slet ikke. Men bagefter, jamen, så var jeg jo trist og ked af det. Det er klart, man vil jo gerne vinde, så man har sådan et vinderinstinkt indeni, ikke? Og hvis vi lige prøver at se her, hvis du lige kommer herop, Louise, fordi vi skal tale lidt om sport og følelser. Prøv lige at forklare, altså man kan jo godt forstå, at sport hænger sammen med følelser på en eller anden måde, men hvad er det for nogle følelser, som man oplever oftest i sport? Ja, men nu er jeg jo ikke selv sportsmand, men jeg har arbejdet meget med de følelser, som jeg tror på, man møder i familierne. Og det er det, jeg egentlig gerne vil have opmærksomheden på, og når vi taler om følelser, så er der rigtig mange følelser, som vi møder. Men hvis vi skal prøve at gøre det en lille smule lettere, også for den helt almindelige, så er det der zoome ned på 5 grundfølelser. Og det er blandt andet sorgen og vreden, sorg over et nederlag for eksempel, som man kan møde i sporten. Nogle andre ting, som man også, som Mads lige var inde på før, det her med den frygt, der kan være. Og frygten er ofte noget, når man pludselig skal gentage et eller andet. Hvis man enten har haft et nederlag, og man pludselig står i en situation igen, så bliver man faktisk bange for det her nederlag, som man før har oplevet. Og så følger nederlaget ind i den her situation, man står i, og så risikerer man faktisk, at man gør præcis det samme og gentager nederlaget. Og det er jo så i mødet med Mads, at jeg pludselig finder ud af, hvordan vi rent faktisk kan gå ind og få fat i nogle af de her ting, og også med professionelle sportsfolk få ryddet op i følelserne, så vi ikke
Men nu vælger I golf til at komme i dialog med folk herude på pladserne. Kunne det i virkeligheden lige så godt have været en hver anden sport? Nu er jeg med på, at Mads selvfølgelig har en baggrund i sport, men i virkeligheden så møder man følelser i alle slags sport. Det kunne også være cykling eller noget andet. Det kunne det sagtens. Altså nu er jeg jo igen jeg er ikke selv professionel, men det er det jo. Vi møder det jo i alle slags sportsgrene. Man kan se, hvordan forældrene de kan stå på sidelinjen og hæppe på deres børn og placere en hel masse ting i børnene, som måske kan være mere eller mindre hensigtsmæssigt, også på en fodboldbane. Så der er jo nogle følelser, vi er nødt til at tage højde for. Og jeg tror også rigtig mange er klar over, hvor svært det rent faktisk er at tale om følelser. Og det er jo netop det, vi også prøver på. At finde en løsning på, hvordan kan vi få familien til at tale noget mere omkring følelserne. Også når man kommer hjem. Altså et af de følelser, man møder ude på golfbanen eller på fodboldbanen. Men hvis vi ikke er klar til som familie at snakke om de følelser hjemme omkring middagsbordet, så kan det være rigtig svært for børnene at håndtere de her følelser alene. Og vi vil jo rigtig gerne have, at sporten rent faktisk kan blive den her personlige udviklingsvej. Og det kan den altså kun i vores øjne, hvis vi er bedre til at tale om følelserne, så børnene forstår, hvad der sker derude. Men nu kan det godt være, at det er en fordom, Mads, men der er jo mange, der siger, at folk, og måske i særdeleshed vestjyder, ikke er så glade for at tale om følelser. Er det noget, I har mødt herude, eller hvad? Kan I få folk i tale? Ja, det kan vi godt. Altså, det jo sjove er, at lige præcis når folk, eller når børnene går i gang med at spille, så møder de jo faktisk en følelse i sporten, og det er jo faktisk kærligheden til sporten. Og det er jo det, vi gerne vil ud og promovere, det er, at sport det er vigtigt. Det er vigtigt for folket og for børn og for familier til også at samles sammen. Men når man så står og snakker med folk, så kan man jo godt mærke, at der er jo også andre følelser, der kommer at spille lige pludselig. Der var også en familie, som fortalte om, at der var en søn, som havde spillet på et fodboldhold, og at han lige pludselig skulle til at skifte en ny plads på holdet. Og han havde rigtig ked af det sidste halve år, og de ikke vidste, hvordan de skulle håndtere det. Og så er det, vi kommer frem med malebogen her, som vi jo har lavet, som vi bringer ud til børnene for ligesom at italesætte de her ting, hvor vi starter med kærligheden selvfølgelig, som er den altomfavnende følelse og glæden. Men så kommer lige pludselig noget sorg ind, det kan de godt se, hvis det er, at man ikke rigtig kan få lov at dyrke den sport, eller der kommer noget nederlag ind over. Så er der noget frygt i forhold til at kaste ud noget nyt, og så kan der være noget vrede, hvis tingene ikke går, som de skal. Og så kan der også være noget misundelse, hvis man ikke lige vinder. Så lige pludselig er der noget, man kan snakke om og komme til bunds i. Sport, det er fyldt med følelser. Kom endelig forbi på pladsen, enten her eller i en af de andre byer. I er med hele vejen rundt til klar på en masse snak om alle mulige følelser. Sport og følelser, de hænger uløseligt sammen. Det gør de både for voksne, men det gør de også for de her børn, som tidligere har været ude og køre catch race, Mads. Og som tidligere professionel golfspiller ved du om nogen, hvordan de to ting hænger sammen, følelser og sport. Da du sådan var barn, altså hvad gav dig den bedste sådan fællesskabsfølelse? Jamen altså, det jeg husker helt klart i mit indre blik, kan man sige, der kommer op til mig, det er dengang jeg var i sommerhus med mine forældre i Æbeltoft, hvor vi så hver aften spillede vi fodbold sammen ude på parkeringspladsen foran sommerhuset, hvor både min bedstemor var med og mine forældre og mine fætre og sådan noget. Det var bare det jeg husker, hvor vi gjorde noget sammen og vi dyrkede sport sammen. Det var fantastisk for mig som barn. Hvorfor synes du, at sport er så unikt til at binde en familie sammen? Jamen det er jo fordi, at man oplever kærlighed sammen. Altså på en måde, som forener folk, og som gør, at man kan være sammen. Altså det er der ingen tvivl om, at det er det, der har bragt værdi i mit liv. Og Louise, du arbejder meget med det her, det intuitive i forhold til sport og sådan noget. Ja. Altså, hvordan kan det her binde en familie sammen? Altså, hvordan taler man med sine børn om de her følelser, der jo også opstår hos børn? Det, som er vigtigt at være opmærksom på som forældre, det er, at børn møder følelser i sporten. Som forældre skal man så også være opmærksom på, at man skal møde børnene i de her følelser, som de møder. Og der er der de her 5 grundfølelser, som man kan tage fat i. Der er for eksempel vreden, som rigtig mange oplever, fordi de synes, at børnene synes, de kan gøre det bedre, eller de bliver misundelige over, at nogen er bedre end andre. Eller de bliver rigtig, rigtig kede af det, de bliver såret over at lide et nederlag. Og der er det rigtig vigtigt, at forældrene er klar over, at det er nogle følelser, som rent faktisk siger noget. Misundelsen vidner om for børnene, at de vil noget mere. Vreden vidner om, at de er skuffet over, at de ikke har gjort det godt nok. Eller sorgen betyder, at de rent faktisk har et ønske om at vinde. Og der skal forældrene blive rigtig gode til at møde børnene i de følelser. Og det gør forældrene ved at blive opmærksom på, at misundelsen i sig selv rent faktisk bare er et billede på en drivkraft. Så det der med at sige til sit barn, opfør dig nu ordentligt, hvis man står og er vred efter en fodboldkamp, som man har tabt. Kan man det, eller skal man gå ind i det på en anden måde? Det er rigtig vigtigt at møde børnene i vreden. Selvfølgelig kan det ikke være sjovt som forældre altid, at børnene de skaber sig i vrede. Men det er vigtigt at anerkende vreden, og også gå ind og mærke barnet og spørge ind til, hvad er det for en vrede? Altså, hvor kommer vreden fra? Man er nødt til at møde børnene i den vrede, som opstår. Men hvis man så kender de her følelser, kan man så ligefrem opnå større eller bedre resultater? Ja, altså det er jo noget af det, som vi skriver om i vores bog Sport og Følelser, hvor vi tror på, at når man er mere opmærksom på følelsen, så er det lettere at finde ud af,
hvad det er, man rent faktisk har af behov eller talent og kunne møde det, fordi vi jo netop forstår, at misundelsen leder os mod noget, som vi har et ønske om. Og Mads, hvis du sådan lige skulle prøve at komme med et eksempel, sådan, hvis du kan trække for et eller andet fra din erfaring, altså hvor kunne du så mærke, at det faktisk gjorde en forskel, det her med, at du blev bedre til at kende dine følelser? Jamen, jeg har haft masser af gode resultater, kan man sige, altså yder- og topresultater, men det er jo rent faktisk, når det er, jeg går ind og mærker glæden inde i mig selv, at hvor det er, at glæden blomstrer, og jeg har den her følelsesmæssige balance på golfbanen. Altså, det er jo for mig en succes, når jeg oplever det, og ikke kun, når jeg står med pokalen. Fordi jeg har jo også oplevet, når man står med pokalen, jamen det er fedt og sådan noget, men ofte kommer der et tomrum lige bagefter. Og der handler det jo om at vende ind til sig selv og vende blikket indad mod sig selv. Og det er jo lige præcis det, som vi har skrevet om i bogen, netop at kombinere det her ønske om at skabe resultater for at være god til noget, men så også samtidig finde ind til hjertet, hvad skaber glæde for mig igennem sporten. Så det er ligesom en balancegang. Og jeg lige præcis lavet den her bog, Sport og Følelser, hvor man kan blive en lille smule klogere på, hvordan man møder børn og voksne med de her sport og følelser. Tusind tak, fordi I fortalte om det i dag. Selv tak. Det var også lidt.